Så. Altså, der er noget til. Det ved jeg godt. Hej YouTube, hvis der er der godt ud. Det var bare for at få dem til at tro, at det var sådan, at vi lavede i skolen. Nå ja, hvis I ikke har set den video endnu, så skynd jer op ind og se Playthrough i skolen med Erik og Sebastian. VUC Playthrough. VUC Minecraft Time. Hvad skal vi kalde den? Den skal hedde et eller andet mega vildt. Det ved jeg ikke. Jamen... Det ved jeg ikke. Hvad kan være vildt at kalde? Torg og Tokker spiller i skolen. Skolegang på VUC. Skolegang. For det er pretty much det. Derfor skal du vælge VUC. Ja. Oh, jamen, Minecraft Let's Play. Sådan har jeg sådan på en reklame for den. God dag. Hvad er du gang med allerede? Jeg har allerede fået jern. Men hvad? Er du allerede på vej ned til Nether her? Ja. Nether? Hvad snakker du om? Jeg er allerede på vej til Nether her. Ja. Nu skal jeg ned i jorden for at finde Nether. Ja. Nå, værsgo. Har du lavet en pickaxe til mig? Ja. Tak. Ej, du har allerede gået den i stykker. Hallo. Du, nej, lad være med at ødelægge den. Du ødelægger den. Hvad? Du ødelægger. Ja. Du skal ikke være ligesom iron. Fucking Keemstar. Jeg hugger iron. Hey! Jeg skal ud. Hallo? Jeg skal ud. Ja, lad mig se, om du kan et parkour. Nej, nej, du skal parkour, bro. Så skal jeg nej, ja, hallo? Hvad fuck er det for noget? Skal man ikke det? Kan man gøre det uden? Ja. Nej, og sådan er det. Don't at me, man! Nej, hallo! Fuck dig! Jeg lavede det! Hvor fik du jern fra? Jeg stod og tog det der, du har jo hugget. Har du nakket mit jern? Jeg har fået to kyllinger. Okay. Men nej! For f***s sake, mate. Vi skal have kyllinger. Jeg laver lige en lille gård til os. Lige to sekunder. Jamen, farvel da. Nice. Skal bare finde noget kul. Nå, men så er det kun dig og mig, YouTube. Hele YouTube. Og han kommer tilbage, så er det ikke kun os to tilbage. Jeg havde lige gæster, og de skulle lige hjem. Har du gæster? Og du sidder her og spørger mig? Nej, ikke længere. Nå, du havde lige gæster. Ja, mine forældre havde gæster, det var ikke fordi det var til mig, de kom. Nå. Jeg beklager, at I ikke kan se noget som helst her, fordi... Jeg kan godt se noget. Jamen, jeg kan ikke. Vores viewer... Hvorfor er alle kyllinger? Har du dræbt alle kyllingerne? Nej, jeg har ej. Jo, du har. Nej, jeg har ej. Mens jeg var væk, har du bare nakket. Okay, der er en der. Jeg har ikke nakket nogen som helst. 100 p. Okay, what? De er gået langt væk fra hinanden nu. Du har lige ødelagt vores eneste form for mad. Hvad snakker du om? Ja. Der er sgu da græs over det hele, vi kan da bare lave brød. Nej, jeg har ikke lyst til. Jeg er vegan. Jeg er anti-vegan. Fuck. Jeg er anti-vegan her. Anti-vegan. Fuck. Hvorfor kan jeg ikke finde noget kul? Det eneste jeg finder, det er jer, men jeg kan ikke finde noget kul. Kul. Jeg kan ikke finde noget kul. Jeg skal også lige have lavet... Hey, jeg har fået kul! Hehe, boy. Okay, prøv lige at vente der, mens jeg lige laver et gate til jer, kyllinger. Nu skal jeg se, om jeg kan huske. Jeg tror, du snakker til mig. Og sådan, prøv lige at vente der, indtil jeg lige laver en gate til jer, kyllinger. Oh, ja. Jeg er freaking kyllingeminister, Martin. Nej, bliv her. Jeg har seeds til begge to. Kom.
burde nok lige lave nogle fakler. Kom, bror, mand. Åh, den her kobe også ind. Undskyld mig, jeg puttede en gate fence ting. Hvor blev den af? Åh, det var 8. Så kan folk se noget. Hvad har du nu været? Jeg puttede en fence i den kylling gik ud af den. Og så forsvandt mit fence bare. What? Ja. Så nu skal jeg lave en ny en. Hvad? Nu kom den med min inventory igen. Hvad hånden er det her for noget? Nej, nu skete det igen. Hvorfor skal de være så pisse? Jeg hader kylling. Det er derfor, jeg vil spise dem alle sammen. Bare gå. Kom her, bror mennesker. Okay, bliv her. Sådan der. Okay. Kan jeg se de her seeds herovre? Kom lige over den her side, ja. Bliv her. Bliv der. Ej, fuck. Jeg har 2 kyllinger. Jeg har lavet en farm. Altså nu skal jeg nok lige sige, at jeg er sådan ret professionel Minecraft-spiller i forhold til Sebastian her. Hey! Tal for dig selv, du. Det gør jeg da også. Hvordan får man kø? Au! Jeg fik han her kø også. Hvordan får jeg kø? Ja, du skal først lave wheat. Wheat? Smoke the wheat. Jamen, så må jeg lave noget wheat. Har du noget wheat? Jeg har ikke noget weed, du laver det ud af seed. Jamen, jeg gider ikke tage farm. En principsag. Der er 2 køer her, kan du ikke bare fange dem? Jo, det er også det, jeg er i gang med, man skal lige have fændt. Slap nu af, hvorfor du så ikke også? Fucking gør det! Gør det! Der er 2 køer. Der er 2 køer. Gør det. De ser så søde ud, når de er brune med hvide prikker. Vidste I godt, det er dem, der laver kakaomælk? Brune køer. Alle fucking der, alle dem, der ser det her, de tænker bare, what the fuck har jeg klikket på? Og jeg tænker det samme. Vi sidder sgu som de eneste, bagefter vi har lagt det her ud, så sidder vi som de eneste to og kigger på det. Den har bare 100 visninger efter 2 dage, det er kun os. Og så sidder, ah, oh, fuck, de er sjove. Det var sådan folk, man siger bare til folk, hallo, jeg kan godt recommend de her YouTubere her, de er mega sjove, det er bare os. Synes du ikke, de er sjove? Det er jo bare dig. Prøv lige at høre den beats der. Du skal ikke bare stå der og kigge på mig, mand. Nu skal jeg køre en over lige hen. Kom go. Hvordan får man gris? Det er carrots. Hvad er det? De der orange tingster der. Nej, ikke god. Oh my. Gulrød. Jeg kunne godt spille det. Fuck, du er dumme, man. Fuck. Hey, lad være med at gå den vej. Gå den vej. Ned mod dit... Det er bedre, meget bedre dernede. Prøv lige her. Åh, der er også heste derovre, mand. Okay, hvordan får jeg ved, at jeg ikke gider ikke skubbe til det? Give me. Hvad vil du have? Jeg laver lige hurtigt en hoe. En hoe. Hoe, boy. Oh my, min første achievement. Du skulle da ikke din første achievement. Nå, okay. Have smitterne af advancement. Okay. Så går du vejen i chatten, man. Stone Age. Så skal vi lave sådan, så vi vi stopper først med at spille det her, til vi har alle achievements i Minecraft. Wow, hvor er du sindssyg. Nemt, man. Det har jeg på alle mine singleplayer let's play siden siden. Ja, det vil sige det. Hvad så? Åh, ko, skal du have noget i min... Åh, ja, gå ned mod mit bur.
Hvad så, bror? Nå, en bur. Og der, det er allerede nat. Hvad, det hvordan har du en hjelm allerede? Jeg har noget at lave jern. Har du lavet jern? Ho! Oh. Jeg har fanget den! Næsten. Har du? Jeg fik en kylling ud af mit æg! Hvor er konen? Den er der! Skub den ned! Nej, ikke det er min, vi skal have den, vi skal lave. Vi skal have en mine ko! Et kop! Hva? Ja, den, jeg har fanget den. Jeg melder dig til Peter. Oh no. Oh shit! Fuck, jeg kunne ikke lide den lyd, jeg lige hørte der. Døj, bro. Okay, jeg står bare med en øks, mand. Ja, ja, ja. Der er et skelet deroppe, han må ikke se mig. Koden står bare nede og råber til mig, mand. Mø. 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 Okay, jeg har fået sød ud. Og vi skal også have en squid lige. Op på land! Kan man godt, hvad hedder det, breed squids? Det tror jeg ikke. Nej. Det var så sygt nok. Eller, vi mangler mad. Jeg har, jamen, ja. Det er godt, jeg har nogle kyllinger her lige om lidt. Jeg skal lige have... De vil sikkert gerne parre igen. Ej, det vil de gerne. Ja. Nå, jeg går altid ned til konen. Ja, ja. Jeg skaffer lige en masse seeds. Ja, ja. Ej, ja, ja. Adios, amigadios. Og jeg har faktisk et æble. Lifehack. Jeg går lidt længere ned i min... Hvis du kunne... Hvis du kunne spotte nogle får, så kunne det være fedt. Hvordan ser de ud? Oh shit, det var ikke et får, det var en creeper. Ah. Ja, den er hvid. Det er creeper sgu ikke, de er grønne. Men kan de komme over til mig? Nej, det kan den ikke. Hvad er det? Det er et skeleton, der står derovre. Der er lava derovre, tror jeg. Jeg kan ikke se nogen for. Nej, men jeg ser også, hvis du kunne spotte nogen for, då. Okay, då. Har du lavet en sæson? Åh. Hvad? Jeg kan se ulve! Jeg skal ind og jeg dræber den der for. Jeg går og nakker den her skelet her, mand. Sådan så jeg kan... Bones. Ja, for så kan jeg ikke slå dig med, bro. Sådan. Det er ikke gjort. Det er det, der er hele meningen. Det er ikke gjort. Jeg dør til den. Bare rolig. Til skelettet? Ja. Jeg har what? To liv, to hjerte. Oh shit! Det er godt, det ikke er hardcore. Det eneste, jeg mangler noget af. Au! Det eneste, jeg mangler, det er hjerneceller. Og... Hey, jeg har fundet diamanter. Så godt, jeg har en del af dem. Har du fundet diamanter? Ja. What the heck is this shit? Fuck, du hacker. Jeg har kun to. Wow. Så lige en til der. Ja. Jeg er for at lave en shopper. Det vil jeg lave. Ej. Jo. Hvor hul... Oh, der er ulven. Please sig, jeg får én bone. Fuck, hvad jeg havde. Hvor er det lige en freaking efter bone? Flere skvætter. Flere skvætter. Skelettet. Hvad? Hvad? Skelettet, ikke? Men du sagde... Du sagde flere squitter! Nej, skelettet! Flere squitter. Seriøst, når vi ser den her video tilbage, du kommer til at være så dum, når du... Hvad jeg havde. Nej, du sagde... Der er mange kyllinger! Du sagde squitter. Ja, hvordan går det med Nordnet? Hvad? Holder du stadig stærkt i Nordnet November nu?
Nå ja, ja, jeg kører strong. Åh, jeg kan se for. Et squid? Hvad fuck er det der? Og det er en villager zombie. What? Oh, what? Oh, what? Never played. Super. Ej, vi skal nok hellere stoppe, inden vi bliver copyrightet. Nå ja. For det kan han bare, at man siger det. Ja. Yeah. Vi advertiser, han spiller, han copyrighter os. Nemt. Det havde jeg jo lige. Ja, yeah, det er ikke nogen, der gad at købe mit spil. Hvis jeg lige har lavet noget. Har du lavet et spil? Nej. Nå. Jeg har lavet Minecraft. Har du lavet Minecraft? Mm. That's pretty nice. You know, Steve, that ain't Steve. No, that's... hold up. I got a kill. Hey! I got a kill more first skeletons. Kill. Du har et kill death ratio på en. Ja. Og det begge to var et skelet. Altså det andet skelet, det blev dræbt af en. Af en, hvad hedder det? De der zombier der. Nå, zombie. Nej, en zombie efter jeg døde til den. Fordi den kom til at ramme den for ja. Crossfire. Ja. Nemt. Jeg er bare i gang med at prøve at se, om jeg kan... Jeg har ikke mere, jeg kan ikke løbe mere. Åh, der er en uld, der... Hvor er den, der dræbt... Den er dræbt forne. Hvad laver den? Jamen, det er fint, du skal bare have uld. Nej, fordi vi skal klippe dem, og så skal vi have nogle... Så vi kan tage en bolle, så vi har masser. Vi skal have nogen, så det er, de kan bolle. Wow! XD! Åh, der er en creep, der er en creeper, der allerede springer i luften. Nej. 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 Værste mål. Please donut. Åh, min hund knakkede den. Kom nu, please. Nej, jeg fik ikke to. Hvad er chancen? Har du to hunde nu, eller hvad? Nej, jeg har én. Ja. Og man kan også spise rødt kød. Ja. Det smager fint nok. Not bad, not good. It's average. Hvordan smager rødt kød? It's average. I cannot say anything bad against. I can neither see anything good. Åh, min hund blev skudt! Hold op, skrig. Hvad er det her for noget? Jeg har to diamond og to jern med mig. Så jeg kan ikke lige lave en ny pickaxe. Åh, jeg har to hunde! Fuck, jeg startede en army, mand. Det går ikke. Det går bare ikke. Jo, det gør. Fuck, det er for fedt. Nej. Jeg flere skeletter. Hvor er skeletterne hen? Jeg har nok uld til at lave én seng. Også. Tror jeg nok. Sådan. Jeg tror i hvert fald, jeg har fået nok. Åh, der er en creeper! Oh man. That's how mafia works. Not really, though. Well. If that ain't love at first sight, I don't know what is. Nej, jeg fik ikke nogen freaking knogler. Nu er det dags, nu kan jeg ikke finde flere. Du har bare ledet der, og jeg har bare gemt mig hernede. Jeg ved ikke, om jeg har ledet, jeg er død. Nå ja. Eller en gang. Og så har jeg bare spist en masse rotter. Fuck, der er mange freaking ulve her, man! Seriøst! Der er fire med her, der er to det andet sted, jeg har to allerede. Fuck, det er jo vanvittigt. Du kommer til at få en et army, det gør du. Fuck. Man ved bare, at du går amok. Don't fuck with the best or you get the rest, and the rest being my dogs. Yes. Yes, man. Oh my, jeg har ikke mere freaking hunger igen. Jeg har en gave til dig. Og hvad er det? Ja, en gave. Det er noget, du skal se, ikke? Bare kom op. Er du op? Er du nede? Nej, jeg er nede. Jeg er nede at finde diamanter. Jeg kan se kolen, den står over der.
flot. Jeg skal bruge, hvorfor har vi ikke noget til at kunne varme kød med? En ovn. Jamen, noget kul i den, mand. Nå. Hvad er det for noget? Åh, der er mange æg! Tab mig og kast ned i jorden. Oh my, jeg ramte en kylling! Jeg ramte tre gange! Jeg ramte fire gange! Du skulle ikke ramme kyllingen! Jamen, jeg ramte den fire gange med et uheld. Så vi så et halvt sikkert uheld med. Hvor sikkert. Det var forsøg på mor. Det var, du skyder en fire gange. Jamen, det var et uheld! Jeg ramte den bare fire gange, og det var et uheld. Så er det på den lyset, jeg ramte forkert to gange. Det var, du kommer til at skyde ind i hovedet, og du siger, jamen jeg ramte forkert. Hvor prøvede du at stikke tanden? Jamen, ham der stod bagved. Jeg så ikke stedet ham bagved. Jamen, der stod ikke nogen om bagved. Jamen, fuck dig. du er forkert. Oh, what the heck, der står en... Hvorfor har du spørget en zombie nede med vores ko? Det har jeg heller ikke, den er bare faldt dernede. Den er fredelig nok. Au, okay, det er den ikke. Ah, den har bare taget mig ind i et hjørne. Hjælp. Seriøst, kæft, jeg er vild til at overleve. Nej, kogen går ind foran, du kan ikke slå en zombie. Og den hjælper mig. Zombie kan ikke komme ind til mig for kogen. Epic. Det kan jo heller ikke være. Det kan jo zombier. Den her koden står altså bare ved udgangen, prøv at kigge. Kom ind. Hallo, gå nu, jeg skal gerne ud. Bare fordi jeg har en pickaxe-tool, jeg gør. Shit, den går, den kommer. Kan hunden godt jage i vand? Det ved jeg sgu ikke. Sikkert nok. Jeg går ud og nakker nogle fisk. Det værste jeg har. Nej, jeg har kun tre hunger tilbage. Jamen jeg er også ret sulten, derfor jeg vil ud og skaffe mad. Men jeg kommer lige til at... Jeg minede noget wood, så jeg kunne lave charcoal. Og så lavede jeg det om til planke. Nå, lige to sekunder. Jeg havde lige glemt, at jeg havde fået en sandwich med hjem fra arbejde. Held og lykke med at komme ud af min. Åh nej. Det har du lavet. Kan du huske, at jeg træer på det i starten? For en min. For helvede. De er bare vokset. Det er bare den der fucking reklame for hende, der har vundet... 16 millioner. Nej, for helvede. Er det rigtigt? Er det rigtigt? Det er en fucking mand. Det er en sand historie om en bornholmer, der har vundet 16 millioner. Nej, for helvede. Er det rigtigt? Fuck, hun er bare dum at høre på, det er hun. Holy shit. Jeg har to knogler i min inventory. Hey, du skal ikke skifte dem, det der. Undskyld. Dumme Bornholm, og jeg er enig. Var det ikke dem, det vi snakkede om? Jo. Jeg skal ud og finde nogle hunde. Woof, woof. I have a bone you can have. Flick on the switch. Woof, woof.
de her hunde, de får mig til, de giver mig bare, de får mig lyst til at... Hvorfor er fest så bange? Okay, og vi er tilbage. Jeg ved ikke, hvornår den stoppede, men Hej YouTube! Ja, vi er... Husk at smide et like og et subscriber. Og et subscriber. Vi er sådan kommet decent, jeg ved ikke lige. Jeg ved ikke, hvornår den stoppede. Jeg har fået 2 diamonds. Nå, ej, jeg har fået 3 mere. What? Hvordan har du ikke sagt noget til mig? Fordi at du snakker om et eller andet, og så skulle jeg lige fokusere på det, og så glemte jeg, at jeg har fået en dime. Så. Okay, fair nok. En sådan historie om et sønderjyllander, der glemmer os. Sønderjyllander. Sønderjyllander. Hvad? Sønderjyllander. Om en sønderjyllander. Hvad? Nej, for helvede. Nej, for helvede. Astrid. Astrid. Ej, for helvede, Erik. Hvad giver du kæste, hvis man dræber dem? Lader. Kan man så lave nogle sadler? Okay, tak for snakken. Du kan ikke lave sadler, nej. Jeg har fået en... Ah! Jeg har fået en fucking agurk. Ikke en nej. En gulerod. Gulerod! Ah, yes! Lad os fucking kris. Jeg lader få dem til at... Det er lige så fucked at sige. Lad os fucking lave kris. Kom sådan, så vi kan... lokke dem ind i vores hule. Skal jeg lige lave en lille pen til dem? Der mangler mad. Jeg har kun 2,5 hunger. Og hvad så? Jeg er ikke husmor. Fucking Hunger Games, det her, bro. This is Hunger Games. I thought you were Minecraft. I thought you were Minecraft. I thought it was Minecraft, but let's play. Oh no. You're good, bro. Jeg har lige fået et stykke jern ud af en Men hvordan laver man fence gate igen? Tre i midten, tror jeg. Tre i midten? Nej, tre i midten. Ja, tre i midten. Ja, tre i midten. Ja, tre i midten. Nej! Jo! Okay. Tre i midten, og så hvad så? Hvad ude i siderne? Og så sticks ude i siderne. Sticks? Okay, så tre sticks i midten, og tre ude i siderne. Ja, sticks over det hele! For helvede. Alle 9 slots, der skal der være sticks. Hey, jeg kan se name tag. Kan du det? Kig ned. Oh my, du er langt nede. Ja. Jeg kravler direkte, jeg dækker bare straight down ned til den. Det bliver nat igen nu. Du har stadig ikke fået din gave. Hvornår kommer du op? Lige om lidt. Jeg kan godt mærke, at vi spiller det her spil på sådan 2 forskellige måder. Jeg er bare heroppe. Blomster eller muligt. Du bare der på blomster. Jeg samler blomster lige nu, ja. Nice. Det er ikke børsø, hvis man anerkender det. Nå, jeg kom den hvor min anden min den fortsat. Eller den var. Oha. Hvorfor kan man ikke lave træarmer egentlig? Jeg ved ikke hvor effektivt det er. Tja, hvor effektivt er trætools? Men jeg lige laver dem. Ja, bro. Du skal starte med et eller andet. Ja. Lige præcis. Ja. Det er det samme med træ. Så du vil have stenarmer? Ja, tak faktisk. Bare... bare ikke kunne løbe. Men så skal man crouch hele vejen, for det er så tungt. Det er også en effekt game mechanic. Ja. Yeah. Altså jeg siger det bare, jeg har booming heroppe, mand. Booming! Jeg går sammen med min kylling og min hund og... min hunde, undskyld, der er flertal der. Og ja. Vi går bare og har det sjovt, jeg samler lidt æg, slår lidt på nogle kyllinger,
Åh, det begynder at regne. Jeg havde alt. Åh, oh mig, jeg skød lige et æg i hovedet. Nej, kyllinger, bliv nu her! Hvorfor går de ud? De elsker dig derinde. Jeg ved det ikke. Åh, de har begge to, kom. Det er altså temmelig upraktisk med der tre lige foran. Så fald over det. Nej, ikke lige foran. Er det det, min gave er? Nej. What? Har du fanget en squid? Yep. Og så sat en mine til dig. Ej, det var jeg ikke det. You been lying to me? Nej, jeg sagde lige, det ikke var det. Eller jo, jeg løg, men så anerkendte jeg, at jeg løg. Jeg kiggede lige op på vores chat inde på Discord. Du har skrevet, tak, det er noise. Så har bare skrevet, mega noise, happy. Hvad? Det var samtaler, folks. Jeg forstår ikke, Nat. Hvorfor tog du det op lige pludselig? Hvorfor skulle de vide, hvad vi har skrevet til dig? Min skriptiske samtale, du har skrevet. Ja, ja. I 100 år. Oh. What? Har du flere bones, egentlig? Nej. Ikke længere. Jeg har to. Det skal jeg lige bruge. Ja. Hvad? Hvad? Hvis tønninger? Lytan? Fuck, jeg skal lige se, om der er lyd på det her bedst. Hvad? Jeg skal lige se, om der er lyd på det her bedst. Jeg kan lige. Hvis vi var de eneste i klassen, der sådan, at var danskere, ikke? Og ja. Alle de andre, de grinede ikke. Vi var de eneste, der grinede. Hvad? Til hvad? Det er det, jeg skal læse lige. Det er det. Lyd på den her bedst. Vi var legit de eneste, der grinede overhovedet. Vi var det eneste, der grinede overhovedet, og vi var det eneste danskere også. Nej, Katja var der sgu også. Og jeg har fået en potato! Potato. Nej, hun var der sgu da ikke til... kan jo, hun... jo, hun var. Wow. Men hun er heller ikke dansk. Hvad fuck er hun så? Det ved jeg ikke, hun er en pige. Wow. Ja, okay. Fagelig, vi havde ikke kvinder, vi kunne bare ikke lide dem. Nej. Relatable. Relatable. Jeg ved ikke, hvornår det her ved er færdigt. Er det... Åh, oh, jeg har lavet... Oh my god. Svampe! Men jeg stiller mig lige min hundeløsning, så de kan beskytte mig, mens jeg render rundt og passer min hund. Aldrig sige den lyd igen. Hvorfor? Prøv lige at sige den igen. Så omkørt. Du ved, hvad det er, du skrev. Jeg ved det. Hvordan lød det for dig da? Fucked. Bare vent til du hører det på det. Det eneste man kan høre, det er det der, når lyden den er for høj for en mikrofon. Oh my. Sorry. Skal vi give køren den store? Skal vi give konen en stor omgang eller sådan en lille omgang? Nej, det er store plads eller en lille plads. Jeg skal altså snart have en gulerod der sådan. Går du på vej op? Ja. Det er nat nu, hvorfor kommer du over om nat? Der er sgu da ikke nat. Hvad er det så? Det ved jeg ikke, der er aftenen. Det er sgu da pisse meget nat lige nu. Og det står nede i stænger også. What? Ja. Åh, der er en ko. Oh my, det er sneer der. Kom her. Hvad sker der det her? Der er en masse goodies. Hvad? Der er en masse goodies der. Har du det? Til mig? Hallo, kom her. Kom her, din fucking ko. Kig på mig. Jeg har hvede i hånden. Hvorfor er de ligeglade med mig? Hallo? Jeg ved det sgu da ikke. Hallo? Kan I ikke lide hvede længere? Så kom. Hvad laver du? Det er min farm, det der. Hvordan har du lavet armor dernede? Du har bare holdt det alt sammen fra mig. Prøv at se, hvor hyggeligt jeg har lavet vores hus. Hvad er det her?
Der er ikke noget. Godt, her. Prøv at se. Så kan jeg gå lige over og hente min hund. Okay. Du skal ikke med, du skal ikke se min hund. Du skal se, hvor jeg får min hund, så tager min hund. Jeg tager ikke nogen hund, bare rolig. Det er meget vigtigt, at jeg får dem alle sammen, så jeg bare lige pludselig bare kan slå dig, så dør du bare instantly. Et slag af hundet og hunden. Hvor er de henne? Jeg kan ikke finde dem længere. Oh my, der er en edderkop. Nak den hunden. Har vi overhovedet et hus? Wow. Nej. Jeg mangler mad. Jamen, det gør jeg også. Åh, oh, der er en kylling, men det var ikke det, jeg ville have. Det er lige før, jeg æder den, der ikke carrot. Ej, det gør jeg ikke. Nej. Den skal... Wow, my! Der er en, der vil have mig med i sin 360-montage. Er det en ulv? Nej, det er fordi en træ. Men er de despawned, de her ulve her? Åh, oh. Oh, de er her. Åh, oh, der er også bones herinde ved dem. Men kan jeg få dem alle? Oh my, jeg fik to mere. Nå, det er fint ikke. Så kom. Så går vi hjem igen. Au. Au, de her freaking skeletter her, de går amok. Så, nu kom en hund amok på den. Kom så, hunde. Nå, kom. Det er altså satisfying at se sin hund bare gå. Nej, creeper! Oh my, den dropte næsten alle mine hunde. Au! Jeg kan altså ikke lide det her længere. Jeg vil gerne hjem og sove. Synes, der er ingen monster, der kan gøre mig noget længere. Pathetic. Hvad så, bror man? Skal du gå hjem til mig også? Oh my, sådan der. Jeg har 5 hunde nu. Har du 5 hunde? Ja. Damn. Nok den der... Så kom, nu tager vi hjem. Wow, det kunne man tage lidt dejligt på det, sådan det der. Det lyder for dejligt i mine ører. ASMR. Fuck, det hele det faldt ud. Nej, for helvede! Nej, har du lige spist chips ud af det hele? Nej, det var den der sandwich. Nå. Hvad er det for en sandwich? Ikke rejer. Prøv lige at se det her, man. What? Hey, vent. Må jeg vise dig noget? Hvis du dræber min hund, det gør jeg heller ikke. Tag den her. Her. Hvorfor har du knækket de æg, der han? Hvad er det for noget? Og så gå hen til en af dine hunde, og så put den der farve på. Vent, gør jeg den blå, så? Nej, så gør du dens halsbånd blå. Vent, hvad? Mhm. Alle kyllinger, kom herover i det her hjørne her. I må gerne lige bolle med hinanden. Skøn nu ud af inden. Sådan der. Kæft, jeg er vild. Jeg er vild dyrepasser, mand. Okay, du skal være blå. Du er min trofaste. Nu tror jeg bare det. Han er min favorit der. Nu. Hvad nice. Har du blandet med gulerod der? Nå, nej. Okay. Du havde en læg. Det hedder en hoe. Nå. Hvad er sådan noget armor, der du har på? Ja, jeg er i gang med at lave noget. Men... Hvordan har du lavet 20 obsidian? What the heck er det her? Jeg har ikke været nede af mini nu. Og du har lavet 20 obsidian. Mm.
mange blomster der er i Minecraft? Ingen idé. Hvad fuck er det for et spørgsmål? Nej, for helvede. Okay. Bare fordi at du aldrig har... Det er det der, jeg spiller mest både på min... Jeg spiller spil på min... Ja. Men... Hvordan kan man... Kan jeg ikke se, hvorfor man kan putte i potteplanter? Nej. Du kan putte kaktus i potteplanter også. Hvis du ved det. Men hvad? Sauron en wither rose? What the heck er det? Nå, ja. Den er monster god til at lave en wither fra. Ja. Fordi, ja. Hvad skal vi bruge sådan til? En wither rose. Ja, hvad skal vi bruge en wither farm til? Nå. Jeg er allerede træt af at lave de kigging her. Wither skull. Hold lige kæft, jeg nakker alle sammen. Og du ryger først, da jeg kigger på. Dig. Og du ryger først, da jeg kigger på. Ej, der er der kigger på mig. Jeg vil ned og nakke nogle fisk. Har vi noget lær? Nej, ikke lær. Læder. Nej, jo, det ved jeg ikke. Det tror jeg, jeg har ikke dræbt nogen køer. Jeg kan altså ikke lide at dræbe dyr, jeg kan kun lide at dræbe alt andet. Åh, mig, jeg drukner! Du mangler læder. Jeg kan dræbe mig selv. Bro. Because we can make an enchantment table. Okay, then you go kill cow. Maybe okay, I go out. I go out and kill cow. I go over and kill horse. No, don't kill horse. Horse yeah. Good. No, no, no. Vi har ikke nogen hest endnu. Du skal bare være to, sådan så vi kan lave en heste for mig. Og den er ham, han sagde. Vi har alle blomster i spillet og alle dyr. Ja, jeg spiller Minecraft på en måde, kan man sige. Ja, ja. Har jeg den her nye blomster? Det tror jeg ikke. Og vi har ikke en sadel her. Nej, en sadel. Men lige om lidt, der har vi en fader! Hey. Best friends forever. Hvad har du fået? En hest. Nå. No. Nice achievement, den har jeg fået for længst. Ja. Den har jeg de der blomster der? Det tror jeg faktisk. Det er vildt gameplay det her. Ja. Yeah. Og lad dem da sige, at jeg ikke er gamers, bliver bandelys for vores YouTube-kanal. Åh ja, ved du hvad? Selvom det er din YouTube-kanal, ikke vores. Nej. Bare rolig. Hvis du finder nogen, der siger, at vi ikke er gamer, så... ud af butik. Har du noget... noget træ, som ikke er lavet om til planker? Nej. Nej, har jeg den her? Det har jeg ikke. Har jeg den her? Nej, jeg har ikke. Prøv at se min flotte flower display. Det er godt ud. Men jeg har noget læder nu. Ja. Sku da. Ja, tak. Ja. Hvad hånd er det her for noget? En blast furnace. Nå, ja. Okay, tak. Vi skal lige have den her. Hvad er det? En smoker? Okay. Vent, du gav mig læder, eller hvad? Ja. Så. Okay. Kan man enchant sin pots? Enchant a flower. To lapis. Nå, lapis. Ja, jeg har lapis her. Jeg tror ikke, du vil have enchant af mine stone tools. Se op til dig selv. Jeg har fået mig. Åh, det var godt. Det gjorde... Åh. Oh. Åh. Jeg skal også have noget mad. Ja. Jeg skal lige bolde de her køer her. Hoho. Vent, er det den første, du har fået den der? Hvad? Er det den første, du har fået den der?
Porkchop? Ja. Jeg har også noget cow meat, når jeg engang er færdig med. Bare på det. Nå. Ja. Gå lige ud og slayer som animals. Det skal du ikke sige til min dyr, ikke får gå. Nej, nej. Og Oli, han snakker ikke om, jeg er børn. Det er mig, der kommer til at nakke jer. Seriøst, jeg tror, jeg kommer til at dræbe alle mine kyllinger bare med æg. Det tror jeg også, du er. Alle kyllinger kom herover i det her hjørne her. Så føder vi lige de voksne. Åh, jeg vil lige være faldet ned i lave. Okay, der var nogle børn, der escaped. Fuck dem. Der er allerede for mange kyllinger i den, der går der. Der er kaniner herovre. Bah! Sådan skal vi have. Har du en blå blomst? En cornflower? Nej, det har jeg ikke! Jeg kom har med en. Ja, ja. Skynd dig. Det er godt. Nej, jeg skal faktisk samle med mine egne hænder. Jo. Nå, jamen så. Men hvad er det, lave den her hest her? What the heck? Nå, er det din hest, du har fanget? Hvorfor kom den bare over til vores hus? Hvor er den henne? Den er cornflower. Nå, jamen jeg har den. Jamen, jeg skal på selvplukke. Ja, ja. Jeg er en vanvittig wildlife guy her. Bear Grylls. Kan man finde blomster i... Altså, der findes en hel forest, der er fyldt med blomst. Sådan er vi her. Og jeg har fundet en. Blå flower. Got it. Men var det den, du lavede om til blue dye? Nej. Du har ødelagt en blomst. Jeg har lige fået recipe, at man kan lave den om til en blue dye. Ja. Men jeg har lavet lapis om til blue dye. Nå, for så. Ja, okay. Fuck, der er bare kylling over det hele. Har du koordinaten til hjemme, eller hvad? Ja, det er lige herinde. Nej, for jeg har ikke en idé om, hvor jeg er herinde. Altså, det kan godt være, at jeg ikke har noget sted sådan til virkeligheden, ikke? Men jeg har ikke noget sted sådan til Minecraft. Hey, det er min hest! Hvorfor den? Ja, det er det, så. Den er bare kommet over. Okay. Okay. Over for at get a good time. Okay. I have found sheep. I get bit. I kill sheep. I have the wolf for bit. Der er mere sheep. I get sheep. I get sheep. I get more. Der er også hest derovre. Skal du få mere lader, eller hvad? Ja. Jeg gider ikke lige drikke en masse heste. Jeg har ikke så meget svært tilbage. Og jeg ved heller ikke, hvor jeg... Oh my, det bliver mere værre. Jeg er smule hjemme nu. Havde du lavet nogle senge, eller hvad? Nej, jeg er ude i vildmarken. Nå. No. Jeg prøver at finde hjem nu. Hvis jeg ikke slår mig ihjel, så er det hjælp for her. Jeg skal nok fortælle børnene, hvordan du har været. Børnene? Ja. Jeg skal nok fortælle dine chicks, hvordan du har været. Min chicks? Det kommer an på, hvilke chicks jeg snakker om. Am I right? Relatable? Am I right? Relatable? Oh, der er mere kylling. Mere flere hunde. Jeg har ikke flere bones der. Oh my. Og jeg har ikke noget hunde nu. Hvor er kommet en zombie? Oh my. De er efter den her skelet her. De er ude her. Den der skelet er bange for. Oh shit, jeg har to liv tilbage. Men jeg kan ikke svømme hurtigt. Oh my, jeg har lige dræbt mig selv og hoppet ned i vandet. Nej, det har jeg ikke. Epic escape.
har et halvt liv tilbage. Åh. Oh. I'm home. Så du kødlægger dig. Næste. Og så bare han det til. Nej, jeg har til mig. Bare tag det. Okay. Tag det fra delen, mand. Ja, jeg laver lige nogle senge, mand. Slap dig. Inden det despawner om 5 minutter. Om 5 minutter, shit. Skøn dog. Men jeg lavede ikke to. Sådan der, bror. Og der skal selvfølgelig være et lille mellemrum. Okay, ja. Så kom. Så. Nice. Sweet dreams are made of the years. Who am I? To disagree. Maybe we should start. Hey, hey, hey. Det var ikke meningen. Nej. Hvad laver du? Så bruger jeg den med. Og hvad, vi laver bunk beds i stedet for. Der er bare zombier, der dør rundt om os. Okay, jeg har ikke den her. Har du ikke noget træ, du sådan kan fyre noget? Nogle sapper? Jeg kan hvad? Nej. Nej, jeg har ikke den. Hvad så? What the fuck foregår der der? Vent, hvad? Det er det andet træ, det er bare det... Åh, nej. Hej nu. Fuck for os. Vores mine. Nå. Det er altså fuck det her. Damn. Excellent. X. Hold nu kæft, skyld. Ellers så går jeg ned og nakker af det nu. On breaking sharpness, a sweeping edge. Jeg ved ikke, hvad noget sharpness må gøre den stærkere. On breaking må gøre den kun et stykke langsommere. Fuck, jeg chillen. Hvad for noget? Jeg sidder bare lige og finder ud af, hvad sharpness gør. Hvad, altså hvad du vil have noget videre om? Jeg har ved alt. Nå, okay. Jeg vil bare gerne have looting, sådan noget dræbende. Jeg skal have looting og fire på mit dræbende ting, så får jeg bare... Altså, ja, fire aspekt, det er godt. Det er mega godt, fordi... Ah, men seriøst, det er bare dejligt. Så det er bare instant meal, ligesom når du er nede... Ja, men seriøst, hvis det bare er fire aspekt, det er godt, så kan du, behøver du ikke engang at skulle bruge en ovn, mand. Nej, lige præcis, det er også det, jeg vil have. Dækt. Det er galt. Ja. Nu har jeg lavet det secret trick, jeg har lært af alle. Det er gået ned i generationer, det her, hvordan man gør. Så nu kan mine dyr ikke bare slippe ud fra mig, når jeg går ind og fodrer dem. Nå. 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 Men hvad er det her for noget? Hvem har puttet den der kæmpe blomster? Hvorfor står der en blå blomst? Hvad? Jeg laver alt. Jeg giver altså lige alle mine nu. Jeg giver lige flere af mine hunde en blå halsbånd. Så var det samme. Det var meget i betydet for mig, I alle sammen det samme. Undtages i røde. Åh, vent, jeg giver en af mit gul halsbånd. Shit. Nice. X-day. Nu har jeg tre med blå og en med gul og en med... Hvad hånden er det her? En loom? Jeg laver en loom. Hvad vil du lave en loom? Hvad kan jeg bruge den til? Hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved heller ikke, hvad du har lavet. Jeg har lavet en loom. En loom. Wow, jeg har ikke noget kød med til jer. Ej, men jeg har stadig ikke noget med til jer. Hvor er du henne? Jeg kommer lige her. Skal vi tage på eventyr, eller hvad? Så vi kan finde en landsby.
Ja. Okay. Jeg må lige hurtigt lave et epic svær. Easy achievement. Oh. Lad os lige epic. Jeg laver lige epic tools. Skyder du mine kyllinger? Okay, jeg har lige lavet epic tools. Hvad er det her for noget? Er du sådan en ordensfreak eller hvad? Overhovedet ikke. Ah, okay. Godt, fordi så gør jeg bare sådan her. Skal jeg nok ødelægge det hele her? Åh, nej. Du sagde lige, du ikke var en ordensfreak. Det er sådan, da jeg spiller Minecraft. Okay, godt nok. Hvad fuck er det her? Nå. No. Hvad har du smart lige seng på? Fordi! Nu skal du bare se! What the? Jeg vil fucking have en blå seng, bro. Nå, jeg tænkte lige, hvor fuck var du henne? Og så efter du var her. Magic trick. What? Hvorfor en retning tror du, der er chance? Vi kan godt prøve at tage over bæret, hvis det er. Derovre? Ja. Okay, let's go. Du vil ikke have nogen ting med eller andet? Jeg har ting med, haha. Hvad vil du have mere med? I don't know. Skal vi tage noget guld med, sådan, så vi kan se, hvor vi lige bliver? Altså to guldbarer med, så jeg kan flex på. Hey, fucking om. Så kommer jeg bare sådan ind i byen. I got that meat. Skal vi de her koordinater, eller hvad? Ja, det kunne måske være. Skal vi ikke lave en båd egentlig? Det kunne måske være en båd, ikke? Amerika har masser af båd, ikke? Fuck, de larmer! Stop! No! Giv mig en chance. Popper, der er en baby. Kom, jeg har lavet en båd til os. Ja. Er det bare for, at vi kan sejle herover? Nej, men hvis vi nu skal også bruge den se. What? Med mig der, fuck it, ja. Så kan vi også bruge den senere. Nej, du bare hold den. Jeg holder den. Det er bare sådan, så vi kan bruge den senere, hvis der kommer til noget andet. Eller et vandtempel eller et eller andet vildt. Sådan skal vi altså have fundet på den tid. Ja. Eller, vi har ikke engang sådan snakket om, hvor lange de her episoder er, det skal være. Hvad mener du? Jamen, altså, den her optagelse, den har været 33 minutter. Og jeg ved ikke, hvor lang den anden den var. Så det var sådan, bare så vi ikke sådan har sådan 2 timer fucking lang optagelse, vi bare smækker op. Jamen, vi kan jo bare cut det ud, cut i det. Altså, jeg ved godt, du har ingen af sådan... Jo, altså, ja, selvfølgelig, vi kan godt cut. Vi kan bare sige, så kan vi bare lave sådan en standard en. Tak fordi I så med! Husk at smide like, subscribe, follow og alt muligt også. Og så kan vi lige efter det sige, velkommen tilbage, det er lige fra hvor vi afsluttede det, for ikke at lave dem alt for langt. Ja. Og så... Jamen, hvorfor gør vi det så ikke bare nu-agtigt, og så går vi sådan, så siger vi, den næste episode, der går vi på eventyr. Okay. Vent. Nej, men kunne stil den. Stil din. Kan man ikke? Hvordan fuck gjorde man det? Der er en ravine dernede. Men vi kan have en landsby, ikke ravine. Åh, der er lam her! Mag the living Jesus. Nå, okay, kom her, her. Fuck, der er et fucking røvhul dernede. Hvad laver du? Sæt dig. Nej, ikke! Træk bunkeren! Nej! Nå. Tak fordi I så med! Tak fordi I så med! Det var det for den episode! Næste episode, der finder vi en landsby!
og jeg råber den og tager alt dens ting, og så går vi tilbage til vores elskede dyr. Jaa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 a